Hvis der er nogen, det er der jo nok, der ikke har hørt om bogen før, så kan jeg jo godt sige sådan helt ubrødsagtigt, ubrødsprosaagtigt, at det er en bog, den hedder Hvis jeg var kunstner. Den er 179 sider lang og består af cirka 312, tror jeg det er, stykker, som alle sammen begynder med ordene, hvis jeg var kunstner. Og så er det altså en kontrafaktisk selvbiografi. Og det vil jeg ikke sige mere til, end Pablo allerede har sagt. Det synes jeg var meget fint. Jeg tror, jeg bare vil jazze mig lidt igennem et par minutter og læse lidt rundt, lidt op ad den, og så prøve at læse nogle lidt nyere ting op, som i hvert fald delvis, tror jeg, bedre passer på det konceptuelle tema, der ligesom kører i aften. Hvis jeg var kunstner, ville jeg stadig være lige så dårlig til at fortælle anekdoter. Hvis jeg var kunstner, ville jeg hade minimalismen, fordi den er så puritansk. Hvis jeg var kunstner, ville jeg af og til blive misundelig på folk, der kunne arbejde med et materiale, jeg ikke selv beherskede. Is, marmor, bronze, glas, ler, granit, støbejern, voks, vand, silke, silikone, glasur, spånplader. Hvis jeg var kunstner, ville jeg pludselig komme i tanke om nogle passager fra den gamle bog, min morfar gav mig om Harald Nielsen, om Henry Fromm, om Henning Enoksen. Hvis jeg var kunstner, ville jeg have færre problemer med skattevæsenet, flere problemer med skattevæsenet og færre med dagpengesystemet. Hvis jeg var kunstner, ville jeg aldrig nogensinde føle mig forpligtet til at læse en eller anden roman. Hvis jeg var kunstner, ville jeg tillade mig at være ekscentrisk og insistere på kun at drikke prinsessekaffe. Hvis jeg var kunstner, ville vi en aften gå gennem en korridor ind i en stue, hvor lysekroner, lampetter, girandoler, alt var tændt. En mand ville tiltale os på en slags italiensk og ledsaget af rige gæster, bede os om at tage plads i en sofa, vi ville sætte os og tilsyneladende vente på noget, indtil en ældre kvinde dukkede frem fra en åbning dækket af tunge, røde plysportierer og tog plads over for os på den anden side af et vaklende bakkebord med capriolebener og fajanceplade og begyndte at tale om sin familie og sine forfædre, om generalguvernementet, og vi forstod, at det drejede sig om et portræt af en art. Hvis jeg var kunstner, ville jeg under tiden gå til digteoplæsninger og undre mig over, at digterne, skønt de var lykkelige over at være blevet inviteret til at læse deres ting op, optrådte som om det var en forfærdelig, trist og trættende oplevelse at skulle stå over for et publikum. Og publikum kedede sig gudsjammerligt det meste af tiden og ventede blot på, at forestillingen skulle slutte, så de kunne tillade sig at snakke med hinanden. Og selvom ingen af bøgerne, der blev læst op fra, og det var altid de nyeste, selvfølgelig nogensinde blev solgt, virkede digterne alligevel mest af alt som skuespillere, der har været på promotion-tour i månedsvis og sagt det samme til interviewere 30 gange om dagen, når de stod på scenen og kiggede ned i deres bog og læste med tonløs stemme. Og mens jeg en aften stod og for længst var holdt op med at lade, som om jeg lyttede, ville jeg tænke på, hvad det er for en kulturel økonomi, der er i spil her. Hvad det er for en type værdi, en oplæsning repræsenterer. En anledning til at samles for en sædvanligvis yngre gruppe mennesker. Et ritual, man skal igennem, før man kan gå videre til at drikke øl, snakke, udveksle bekendtskaber, skabe nye kontakter, møde nogen, man kan forelske sig i, og hvilken rolle den værdi spiller i identitetsskabelsen hos denne gruppe, både som gruppe og som individer. Individer, som er humanistiske og kreative, som er velorienterede på det kulturelle område. Og det, vil jeg tænke, er måske forklaringen på, at det altid er de nyeste bøger, der bliver læst op fra. Altid er digter, der lige har udgivet en bog. At folk kommer for at være velorienterede, ligesom de læser anmeldelser i aviserne for at være velorienterede, uden derfor at føle nogen trang til at købe eller læse bøgerne selv. Fordi litteraturen, ligesom kunsten, fungerer som en slags se og hør for folk, der ikke er så vulgære, at de læser, se og hør. At det er en slags mediemaskine,
en konstant leverandør af sladder, men jo også af og til af mere dybsindige emner. Og jeg vil sige til mig selv, at det måske var en kynisk eller desillusioneret måde at opfatte det på, men mennesker har brug for, at ting sker og for at høre om det. Vi har brug for nyheder, vi har brug for noget at snakke om, og det er vel ikke det værste, man kan levere. Det var sådan set alt, hvad jeg tænkte mig at læse fra, hvis jeg var kunstner. Fordi nu er jeg jo ikke kunstner, men det er der andre, der er. Blandt andet en fyr, der hedder Peter Linde Busk, som læste, hvis jeg var kunstner, og lavede nogle billeder, som ikke har noget med den bog at gøre, men så bad mig om at skrive en tekst til den, og den vil jeg så også læse op nu. Det er teksten hedder Abyssinien, og det henviser ligesom lidt til, at et af billederne, som jeg skulle skrive til, hedder vist nok en Abyssinia, fordi Peter Linde Busk der var inspireret af Rimbaud eller et eller andet. Abyssinien var der, Rimbaud tog hen, efter han var færdig med at skrive digte. Du boller jo, gamle mand, siger jeg. Ikke lige nu og her, mener jeg selvfølgelig, og det forstår vi begge to, men i det hele taget. Nå ja, man gør, hvad man kan, svarer du. Jeg spørger, hvordan det gik med det problem, du havde, sidst vi så hinanden, med at skaffe nogle adgangspapirer fra en eller anden institution. Du ryster på hovedet, og vi taler lidt om kvinden på kontoret, som egentlig er sød og elskværdig nok, men som ikke aner en skid om det, hun er sat til at bestyre. Så spørger du, vel af høflighed, hvordan gik det i øvrigt med min egen sag? Det er forbavsende, at du stadig kan huske den, eftersom jeg selv har glemt alt om det. Og slår det mig, eftersom det sidste gang, vi så hinanden, var i en drøm. Efter at have tænkt lidt over det, går det op for mig, at det faktisk ikke lader sig forklare på anden måde, end at vi nu igen befinder os i en drøm. Min egen går jeg ud fra. Og det giver jo egentlig også meget god mening, for du gik jo desværre hen og døde for ikke så længe siden. Men nu er vi altså her, og på sin vis er det jo en lettelse. Der er trods alt ting, det er lettere at tale om på den måde. Hvis vi ikke var her, ville det for eksempel have føltes mærkeligt at tale om manden med grisehovedet, motorrunner og våbenhandlernes karavaner. Landet, vi befinder os i, er ikke, som man ellers kunne tro, opkaldt efter en afgrund, men store dele af det er stadig en ødemark. Alt taget i betragtning er det formodentlig nat nu, og folkene i lejren sover på slidte madrasser. Hvordan er du endt her, spørger jeg. Endt, svarer du. Der er ikke noget, der er slut endnu. Et bål brænder. Et ansigt stiger ud på os fra baggrunden af et gammelt fotografi. Terrassen har et gitter af støbejern. Muren er af klinet ler. Universet er et hotel for gennemrejsende. Du får kræft i knæet. En knude, der vokser. En klump i halsen. Man ved, at lige i nærheden er kroppe til salg. Vi stoler på giften. Du har kendt os alle og har elsket os alle. Jeg kan godt være træt i mine drømme, men har aldrig hovedpine. Vandet smager ikke af noget. Ved du hvorfor, spørger du. Evolutionen har sørget for, at vand ikke reagerer med nogen af tungens kemoreceptorer. Det betyder, at indtagelse af vand ikke er en smagssag, hvilket lyder fornuftigt. Men evolutionen er ikke baseret på fornuft. Evolutionen er baseret på mor. Alle de dyr, der ikke kunne lide vand, er døde. Døde af tørstrelaterede lidelser. Dette er evolutionen. En bakkekam, vi konstant drives frem langs. De svageste og uheldigste falder ud over kanten og forsvinder, når trængslen bliver for stor. Evolutionen er ikke et patentkontor, enhver kan ansøge om ret til at udnytte en ny opfindelse. Gud er død, men teleologien lever i menneskenes hjerner. Folk bilder sig ind, at evolutionen sikrer fremskridt og derfor er fornuftig. Men det er ikke fornuft. Det er brutal og hensynsløs nedslagtning af dem, der gør mindst modstand. Hvad er det, tiden har snittet i din frakkes læder? Er det skrift? Ild er det bedste værktøj, siger du. Vand er nødvendigt. De har gravet en brønd her i nærheden, som var skueplads for skyderier for nogle år siden. Vand og ilt er svære at eje, men folk prøver. Men det er hverken her eller der, som man siger.
Vi kan mærke, at vi er ved at have brugt vores tid. Drømmen kan kun vare så længe. Du rejser dig. Et slag på skulderen med den behandskede hånd, og så er du afsted. Abyssinia, siger du, og vi griner. Jeg arbejder nu på en ny bog, håber jeg, som helt sikkert falder ind under det konceptuelle, den overskrift, som vi nu ligesom er sat ind under i dag. Men jeg vil helst ikke forklare konceptet, fordi det ikke er alt for klart for mig nu, og desuden er bogen heller ikke færdig, så det er lidt ligesom at afsløre slutningen i en kriminalroman, som jo også er skrevet altså som et koncept på den måde. Men en af bøgerne bliver en bog i 10 bind, forhåbentlig. Det andet bind kommer til at bestå af digte, og jeg arbejder med at få nogle digtmaskiner til at køre, til at ligesom at skrive digtene. Det er kun en del af projektet, men jeg har tænkt mig at læse nogle af de tekster, der så indtil videre er kommet ud af det op. Første her er en tekst, som er baseret på Tristan Tzara, som er en meget indlysende kunstner at tage, hvis man vil lave en cut-up-tekst, og det her er sådan lidt baseret på en cut-up-teknik. Tekst baseret på hans manifester fra et eller andet 1920 om den svage og svage kærlighed. Er troskyldigheden dum eller data? Så stagnerende tanke som en kameleon. Data er nærmere gemen, men enkelte personer kender dog noget til den. I skoven. Af familiekulturen. Sladder fremmes af administrationen på posthuset, som vi alligevel havde fået. Tror man virkelig på, at det følgende findes? Mere logisk, for skønheden er død. Data forandrer sig hastigt og selvisk som en ægte dataist. Anno domini data. Tag dem i jagt for data. Tag dernæst hver udklip et for et. Afskriv dem omhyggeligt i den rækkefølge som et enormt tusindben, der flænser og ødelægger århundrederne. Amme kaldes både på rumænsk og russisk for data. Selv kleptomanen. Af data. Selvkleptomanen. Den form, den neddyser menneskets anlæg for det uvirkelige og systematiserer borgerskabet. Stjerneaflejringerne som pile eller den, som de også gør klar til den altædende masse. Hoveder er med mig, og alle udøver desuden deres kunst på deres tykke mavers profil. Alle stakler er imod data. Det er kært, ikke sandt. Eller det andet ægteskab. Pistolens pistil har ofte sat os i nogle mærkelige og sindsoprevende situationer. Er gode til at skylle andre bort i min flod. Jeg er en udrustning for berømte mennesker. De skal arbejde meget med deres brede og elskværdige vinger over lort, dyr og lange arbejdsdage. Digtet vil ligne dem. Vores sved, vi bløder og brænder af tørst. Vores blod er kraft. Kubismen opstod slet og ret af at udtrykke en sådan. Verdens bedste. Harer. Harer. Vores tilhængere beholder deres frihed. Vi har på den anden spanier. De bliver stadig ved med at lave film. Borgmester byder Distortion velkommen tilbage næste år. Dit NemID skal også kunne bruges i resten af EU. Her kan du købe ind. Vi er en kleptoman. Han bestjæler sig selv. Litterære kvaksalver. Jeg begår selvmord omkring 65. I håndværket. Han ville mindes de varme lande. Data er imod fremtiden. Data er en klumme forklædt som en roman. Bin Laden droppede luksus for at være i skønneste orden. At elske og at blive vagt. Ham vi mangler. Ham som de pænt placerer ved siden af. Jeg skriver dette manifest for at være i skønneste orden. For at underholde dem lidt endnu, vil jeg sige noget i retning af data. Afskaffelsen af logikken af de antimenneskelige gerninger. Så nytteløse, men i det ubekymrede kød. Vi smider hver 42 kilo spiselig mad ud om året.
Danskerne er vilde med løb og bold. Spansk grusspecialist ydmyger landsmand på vej mod kvarten. Send dog kun tilbudsaviser til dem, der vil studere. Send dog kun tilbudsaviser til dem, der vil studere skrivekunstens åsted. Se flere tjeknyheder. Sangbergs tudedårlige mandag. Det hele er en anden rangs guddom, som et enormt tusindben, der forbinder os med fortiden. De arbejder, de kunne aldrig finde på at indføre idioten overalt. Men den har. Bedre afskrivning skaber ikke job. Pendlere kan ånde lettet op. Morten. Seat Cordoba biler til salg i samarbejde med Seat Cordoba biler til salg i samarbejde med Seat Cordoba biler til salg i samarbejde med. Så går maskinen heldigvis i stå efter at have gentaget sig selv et vist antal gange. Sidste tekst er fra samme projekt, men skrevet ud fra nogle lidt andre, på en lidt anden måde. Parsec kalder jeg den. Spejl Safari Nørrebro, plasma Kasslon apropos. Standard ligning Osnabryg, eko nulpunkt opskrift styk. Ren forskydning Oregon, tvivlsom stråler peberbånd. Smarte bioer leopard, kunstig masse atomart. ISO, jambe, toilet, Wittgenstein, teknikbudget, nylon, knudepunkt, rosin, klimauheld, mandolin. Fichtisk, haiku, muskuløs, Venus, lingo, dubiøs, subjekt, kulstof, gurvler, pol, nano, bagdør, hovedstol. Gylden, æder, ravensbryg, sensor, ubu, volapyk, mikro iPad overført, kosmo limbo uberørt. Sjælden plan impuls forført, kvarkpartikel kugleskørt, skyer fornaks orkidé, Tesla alvor malarmé. Kolde orme hul kors tog, bølge logo krinkel krog, fartøj java resume, solo pluto ak og v. Vektor søvn reaktor trin, Buddha radar maskulin, gas, oliven, kageform, supersæd, kinetisk storm. Synk, kanyler, utopi, drivhus, kromosom for lig, sintra, fremdrift, ametyst, tåge, liste, uoplyst. Blackout, guru, nyopført, Argos, blob, kausal, computer, nørd, Nova, sushi, svinger, sol, zeta, katalog, pistol. Pseudo, hydrogen, diffus, falsk fordeling, håndbold, gus, Japan, keyboard, terapi, laser, info, pasta, li. Bly, hallo, elektrisk sprog, termisk, intal, ravne, krog, kemo, cygnus, metropol, kærlig, indeks, rullestol. Spektrum, motor, efterår, haspe, bose, labrador, sukker, genom, overtrådt, NASA splindrer hotten tot. Kvasi spore herre går, heftig vortex pude hvor, binær stroma line ært, delfo antal folkekært. Aske hoppe boom komplot, græs Apollo kaske lot, park mirakel blåbær sekt, støv magnetisk parkdefekt. Kriblet søvn galakse får, X-wing kvote misforstår, nikkel terror overgår, Gaussis kubla kusse hår. Skorsten meromorf problem, mynte nalox klangsystem, mega plan fusion beglå, lymfe gaia lampe indigo. Gogo mako kejsersnit, særlig rust reaktor shit, ekstra aften omelet, mat galakse internet. Virgo filter sover kægt, glas tentakel park perfekt, dynamik, trafik, verbos, koma, vinkel, aprikos. Skrot, futura, boulevard, 3D, lago, overfart. Døgn, elektrisk, krokus, norm, corvus, lambda, kører, gorm. Perma, blob, antenne, går, skript, tentakel, hareskår. Dop, dynamo, kandidat, skrov, mirakel, moderat. Kevlar, søvn, magnetisk, frægt, frugtbar, atlaskin, defekt. Topisk tanke, penge løs, vitro plan futura døs. Einstein kapsel dyrebart,
Half-Life Schema Snilefar, Rapka Kila VUC, Data Lava Spiseske, Lumen Blob Poseidon Dyr, Stjerne Kryo Søvn Vampyr, Stalker Tunnel Syn Rubin, Soda Gitter Heroin, Tavle Fugle Juvelér, Boom Solaris Udsigt Fjer, Jord Dynamo Kloroform, Exo Måne Støv Abnorm. Sputnik probe plan maner, stasis kranum krani om klaver, trippel goble kunstig sne, cockpit sonde maler le. Monokeramik pompøs, synker sektor prætentiøs, kobolt blaster mellem hånd, kronisk lysår demo on. Astra blob markør en kyst, vakuum søvn planet belyst, aski kredsløb lyse blot, Saturn diamant kalot. Blå testikel gennemført, hertsmaskine kæmpe nørd, lufthavn polymorf vulgært, kalk Cassandra æra kært. Solsejl hjerne vask turkis, klar Atlantis skriver pris, rosa skyber helte dyst, iris pletter gennemlyst. Glise sin nation granit, første søvn signal respit, hylster celle gennemgår, Lego kuppel fader vor. Carbon ghetto sparer gris, skylight monolit avis, frugtfigur nautil jo, kul kaskade blåbær bro.